Hej alle sammen og velkommen til min guide. Jeg vil vise dig, hvordan du kan lave et rimelig fedt billede i Photoshop CS5. Og det skal siges, at hvis du ikke har CS5, så kan du ikke lave den her effekt. Så det er vigtigt, at du har Photoshop CS5, og det kan du downloade på adobe.com. Men vi åbner vores Photoshop og laver et billede i en passende størrelse. Jeg laver tit billeder i 800 x 600, men det er op til jer, hvad I vil. Hvid baggrund, den kommer der. Og så skal vi lave sort farve her, fordi vi skal skrive vores tekst. Så vi laver lige vores tekst. Hvad vil vi skrive? Kom nu. Jeg vil gerne skrive Christian. Det er mit navn. Jeg ved ikke hvorfor den blev hvid. Jeg ændrer den til sort. Og lad være med at tage sådan en skrifttype som den her. Det vil ødelægge effekten meget. Jeg bruger altid Verdana. Den er ret grim, men selve effekten bliver rimelig fed. Så kan I tage en størrelse, der er sådan til jer. Det kunne være fedt at fylde det meste af billedet. Så sådan her, det tror jeg passer meget godt. Så skal vi så zoome lige lidt ind og laver et nyt lag hernede. Og det gør vi på den her lille fitter her. Så skal vi op i vores brush tool her. Og vi kan også bare klikke på B på vores tastatur for at få den frem. Og nej, vi skal ikke bare sidde og male. Nej. Vi skal op og have den her. Ja, som vi lige skal gøre meget mindre. Jeg gør den måske til 14 pixels. Det skal være sådan, så den kan være inden for bogstaverne. Jeg tror 10 pixels passer helt fint til mig. Så tager vi hvid, og så begynder vi simpelthen bare at male. Men vi skal ikke bare male. Vi skal have vi skal helt her og sørge for, at vi kommer ind for bogstavet og ikke ud. Det behøver ikke være så præcis det her. Det skal bare huske at være inden for bogstavet. Og til sidst så vil vi kunne få en lille spiral ud af de her hvide pletter her. Det er sådan en 3D-effekt, som Photoshop lige har lavet, da de udkom med deres CS5. Så det er ikke noget, du kan lave i CS4, CS3 og alle de andre. Godt, så er jeg ved at være færdig. Ja. Så er der nogle hvide pletter på tegningen. Så skal vi holde kontrol og klikke på vores layer her. Klik på vores ting her. Så de bliver markeret dem her. Kan I se. Jeg går ikke kan se, når jeg filmer, men de bliver markeret. Så skal vi gå her ved menuen og klikke på 3D og repose og lave en repose for current selection. Så åbner den det og lader den til 3D layer. Perfekt. Så kan man se, at de sådan mesher sådan lidt ud. Det kan man ikke lige se her. Så skal vi ned her i den extrude og tage depth til 10. Så skal den skal gøre sådan her, så den ender altid nede i bunden. Og så skal vi twiste den 360. Så kommer der sådan en spiralagtig. Men de kører sådan lidt grimt, og det er ikke særlig pænt. Så vi går lige herover i Materials og vælger All. Og finder en her, vi godt kan lide. Jeg bruger normalt altid den her. Jeg synes, den er pæn til det. Og den kører jo stadig sådan kantet. Så derfor så kan vi køre ned i Scene Settings og tage Mesh Quality til Best. Så loader den lige. Og så har vi den i en fin en. Det klikker vi over til, og så har vi simpelthen en lille spiral her. Men man kan sidde og lege en del med den. Men lad os lige køre tekstlaget ovenpå, så det er den, man kan se først. Men vi kan jo prøve at se her. Der kan vi se her, at det er sådan en spiral af en art, som man kan køre rundt med. Den er faktisk utrolig fed, synes jeg. Så kan man altid sidde og lege lidt med den, ikke?
bare sørge for, at den ikke kommer for langt ud. Men det kan I være så at lege med. Så kan vi lige sætte noget farve på tekstlaget her. Den bliver ikke så pæn. Det er fint. Vi skal ikke gøre så meget ud af det lige nu. Yep. Så er der vist heller ikke meget mere at gøre ved det her billede. Men det er sådan, du kan lave den her spiral, som jeg faktisk synes er vildt fed. Man kan jo altid lave en masse med den her spiral. Den kan man sidde og man kan gøre den meget tykkere. Ja, man kan også lade være. Man kan sætte en gradient overlay på. Det synes jeg faktisk var meget pænt. Man kan... Ja, jeg tror bare, det er sådan her, vi kan gøre. Så kan vi farve baggrunden sort eller sådan noget, men jeg synes ikke, det er så pænt til sådan et billede her. Det vil den jo selvfølgelig have, hvis vi lige skal gøre her på baggrundslaget. Cancel. Og farve det sort. Det synes jeg ikke helt bliver så godt, fordi så kan jeg ikke se så meget af det her. Så jeg holder mig til den hvide og gemmer billedet. Save as. Spiral. Og gemmer den i PNG. Okay. None. Okay. Og så har vi billedet. Det var jo så min guide til lige at lave sådan en 3D-spiral i Photoshop CS5. Utrolig smart. Hvis der er nogle spørgsmål, så lægger du bare spørgsmålet. Og hvis du har noget kritik, så skriver du også bare det. Det tager jeg altid med. Farvel.